Jodex, hvorfor har du ikke lavet en teorivideo i en uge? Jamen altså, jeg har haft en lille smule travlt, og så har jeg ikke lige været hjemme, og... Jamen Jodex, vi vil have en teorivideo lige nu! Jamen, I kan da også tjekke min nye serie ud, Flystyrtet sammen med Noex, den er da også mega grineren. Jamen Jodex, vi vil kun have Fortnite-teorier! Jamen, jeg har da også lavet en teori omkring et nyt skin, som måske kommer ud her i Fortnite her for et par dage siden. Jamen, der er kommet et øje ved Polar Peak! Er der kommet et øje ved Polar Peak? Så er der kun én ting at gøre, det er at skynde sig ind i itemshoppen og skynde sig ned i højre hjørne, tryk på Supporter Creator og skrive Jodex som Supporter Creator-kode, fordi så skal jeg i hvert fald nok fortælle jer, hvad det her øje det går ud på. Men kun hvis I har brugt min Supporter Creator-kode, så skynd jer lige at gøre det i hvert fald, og så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Og lad os så komme i gang med videoen! Jabba-dabba-du! Og rigtig alle velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så skal vi snakke om sindssygt mange ting, som der sker i Fortnite lige i øjeblikket. Der er kommet masser af eventfiler ud, der er kommet en masse leaks ud, og jeg ved ikke hvad. Jeg har ikke rigtig lavet en teorivideo i snart en uge, tror jeg, udover den her lille teorivideo omkring et skin, jeg lavede her for nogle dage siden. Men ellers så har der egentlig kun primært været den her nye serie, som jeg har startet op ind i Minecraft sammen med Noix. Hvis I ikke har tjekket serien ud, så kan jeg i hvert fald 100% anbefale. Jeg synes selv, at den er mega mega nice, og jeg er super glad for den. Og selvom man måske kan lide Minecraft, og man kun vil spille Fortnite og så videre, så er den her seriøst en serie, som alle ligesom kan kigge med på, fordi det handler ikke rigtig så meget om selve spillet. Det handler mere om sådan den historie, som der er i den her serie her. Det er sådan en historiefortælling, og jeg synes selv den er mega god, så i hvert fald hop ned og tjek den ud. Den er i hvert fald lige nede i beskrivelsen, der ligger første episode i hvert fald, og så kan I selv hoppe ind i de forskellige episoder. Der er 5 episoder indtil videre, så det er mega nice. Jeg vil også lige hurtigt sige, at jeg streamer her senere i dag klokken 19:00 i aften. Der streamer jeg simpelthen på YouTube, så man kan bare hoppe ind på kanalen klokken 19:00. Der streamer jeg i hvert fald. Det kan være super fedt, hvis I har lyst til at komme ind og kigge med. Jeg glæder mig i hvert fald super meget. Det er længe siden sidst streamet, så vi skal selvfølgelig fyre op for en stream i aften. Inden vi lige starter, så kommer dagens subscriber også lige op på skærmen her, hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, ligesom den her søde person, som har skrevet den her kommentar. Så skal man altså bare lige skynde sig ned og trykke på den røde abonner-knap, hvis man ikke har gjort det nu, og så trykke på klokken lige bagefter. Så skynd dig ned og tryk på de to knapper, hvis du er ny i hvert fald. Jeg vil være rigtig glad for at have jer med på kanalen. Men det første topic, vi lige skal snakke om, det er, at arena, det måske kommer til squad og trios faktisk. Det er simpelthen blevet leaket, at det i hvert fald kommer til squad. Der er lige et screenshot af det på skærmen her, der kan man ligesom se, at det kommer til squad i hvert fald det her arena her, og inde i filerne, der kan man altså også se, at den her playlist her, som det hedder, det altså også kommer som trios, så man kan både spille det som squad og trios, og førhen der har man jo kun kunnet spille det som duos og solo, så det bliver super spændende at se, hvordan det kommer til at fungere med det her squad og trios, hvis det altså kommer, men der er ikke rigtig nogen data på, om det kommer, hvornår det kommer, og om det overhovedet kommer i det hele taget. Der er ikke rigtig nogen, der har udtalt noget om det, det er kun blevet fundet inde i filerne indtil videre. Men det var i hvert fald bare lige noget, jeg hurtigt ville sige, for det har jeg slet ikke fået sagt i nogen teorivideo endnu. Men det store emne, som I sikkert alle sammen har trukket ind på den her video for, det er simpelthen det store øje med Polar Peak, som der simpelthen er kommet. Vi skal simpelthen samle op på alt, hvad der sker med det her øje her, hvad der kommer til at ske i fremtiden, og hvad der er blevet leaket, og det hele, alle teorierne, som der er med det her øje her. Så længe jeg tilbage og glæder jeg til det, fordi nu skal jeg nok forklare alt, hvad der sker med øjet. Som vi nok ved, så er der simpelthen kommet et øje ved Polar Peak, og indtil videre er vi faktisk allerede i fase nummer 2 med det her øje her. Og når jeg siger fase, så er det sådan, hvor mange lag af isen, der er blevet smeltet indtil videre, før at selve eventet det sker med det her monster her. For det er ikke nogen hemmelighed, at det ligesom leder op til et stort event med et kæmpe monster, som der bryder ud af Polar Peak. Men som sagt, så er vi i fase 2 lige nu, og det ved vi simpelthen fordi, at da øjet først kom, så det anderledes ud, end det ser ud lige nu i hvert fald. Så vi er i fase 2 lige nu. Isen er smeltet lidt mere, end det var, da det øjet allerførst kom. Og ja, jeg er lidt langsom på banen, det må jeg undskylde. Men altså, vi er i fase 2 nu, så ja, super fedt. Lidt info omkring øjet, det er, at øjet det kigger på den nærmeste spiller. Så hvis du løber rundt og sådan noget foran det, så følger pupillen ligesom med, og den kigger på dig, hvis du altså er den nærmeste spiller. Derover så trækker monsteret altså også været, det kan I se et screenshot af lige her inde i filerne, så kan man ligesom se, at den her form for vejrtrækning, lyd og så videre. Det er altså rent faktisk en vejrtrækning. Det er et monster. Det er noget, som der ligesom har en, ja, hvad kan man sige? Det er levende. Jeg ved ikke, hvad man ellers kan sige, men altså, der er et bevis på, at det i hvert fald er breathing, altså at den trækker vejret. Det kan vi ligesom læse os frem til via filerne. Derudover så har den altså også en puls, og man kan ligesom høre øjet bevæge sig også. Der kommer lige et klip ind i videoen her af Ali A, hvor han ligesom har været nede ved øjet, og hvor han har skruet helt op for soundsen, sådan så man ligesom kan høre, at det ligesom har en puls. Man kan høre sådan en hjertepumpe, og man kan høre øjet bevæge sig, når den ligesom kigger rundt og så videre. Det er ret scary på en eller anden måde, men i hvert fald klippet, det kommer lige her. Så
Så det var simpelthen klippet. I hvert fald så den sidste info omkring det her øje, det er, at hvis man kommer for tæt på det, eller hvis man er, ja, hvad kan man sige, man kan faktisk også stå på toppen af Polar Peak og så videre, men hvis man står tæt på det her øje her, så er der altså en chance for, at man bliver skubbet væk, i og med at den ligesom puster en gang imellem. Så hvis man står for tæt på, og hvis man står på toppen af Polar Peak, og man er en lille smule heldig med, uheldig med timing, så kan man altså være uheldig at blive skubbet væk af det her øje her, fordi den ligesom puster, og så kan den puste en væk af en eller anden underlig årsag. Så det er sådan nogle facts omkring det her øje her, som vi ved indtil videre i hvert fald. Nu hopper vi videre til leaksene omkring det her øje her, og der er lidt nogle sjove leaks, og der er lidt nogle mærkelige leaks, som jeg ikke helt ved, om det passer ind, men jeg fortæller ligesom bare alle leaksene, så I kan bare få dem alle sammen her. Det første leak, det er, at vi ved, at det er det venstre øje af monsteret. Det står simpelthen inde i filerne, at det er det venstre øje, så det kan I lige se på skærmen her. Det er i hvert fald det venstre øje, som vi ser, og så kan I ligesom bruge den information til, hvad I har lyst til. Men altså, det vil jeg bare lige sige. Det er det venstre øje. Det andet leak, det er, at det nok højst sandsynligt har noget at gøre med de æg, som der ligesom er blevet fragtet frem og tilbage fra vulkanen, og nu var de over i Polar Peak, og de startede i Polar Peak og alt sådan noget. I hvert fald så æggene, som I kan se på screenshotet lige her, de er simpelthen blevet opdateret ind i filerne, og det kan også lige komme op på skærmen. Det er i hvert fald den fil, hvor man ligesom kan se ægget nummer 1, eller det første æg eller sådan noget ind i Ice Castle. Det er simpelthen blevet opdateret. Man kan ikke endnu se, hvad det er, der er blevet opdateret, men man ved bare, at den her fil her, den er blevet opdateret, fordi at filstørrelsen, den ligesom har ændret sig. Så det er ret spændende, om det overhovedet har en sammenhæng, eller om det bare er tilfældigt, at de ligesom opdaterer æggene samtidig med, at det her event her, det skete i den samme update. Fordi filer, det kommer jo ud ved updates, og det kommer ud i samme update, så æg-event har nok højst sandsynligt en sammenhæng. Den information kan I også bruge til, hvad I har lyst til. Derudover så har vi simpelthen også et screenshot af en fil, hvor man ligesom kan se hovedet af monsteret, men hvor det ligesom er inde i en form for iskube, eller sådan en ice cube, jeg ved ikke helt, hvad man kan kalde det. Der er i hvert fald is rundt om det her hoved her, og det eneste, man kan se, det er faktisk det, som jeg tror er næsen af det her monster her, men der står i hvert fald i filnavnet, at det er hovedet på monsteret, og det er sådan det frosne hoved, og det eneste, vi kan se ud over den her gigantiske blå firkant, som er selve isen, det er rent faktisk en form for næse, som der er nede i venstre hjørne, eller sådan nederst, i hvert fald nede i bunden. Jeg tror, det er en næse, men skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad I tror, det her det er, og hvad det ligner, og hvad I synes, det ligner, osv. Fordi jeg er sådan lidt forvirret. Man kan ikke se så meget af det endnu, men ja, det er ret spændende i hvert fald. Det tænker jeg lige at tage med. Den sidste ting, jeg lige vil sige, inden vi går videre til selve teorierne omkring Polar Peak og det hele, det er simpelthen, at Greasy Groove, den rent faktisk smelter lige nu, eller det der is, der ligesom er oven på Greasy Groove, det smelter rent faktisk. Eller ikke så meget isen, mere selve sneen, der er oven på isen. Fordi hvis I tager et kig på screenshotet lige her, så kan I se, at det er selvfølgelig bare Greasy Groove, der kan man ikke se så meget. Men hvis vi prøver at swap det ud med sådan det ser ud lige nu, så kan man simpelthen se, at der er blevet smeltet en lille smule sne oven på Greasy Groove. Jeg ved ikke, om I kan spole frem og tilbage i videoen for ligesom at se sammenligningen og sådan, ja. Yeah. I don't know, men jeg synes i hvert fald, det var spændende lige at tage med, at sneen den rent faktisk smelter oven på Greasy Groove. Og om det har en betydning, det kan måske godt være. Det har det højst sandsynligt. Jeg glæder mig til at se, om Greasy Groove den kommer tilbage i hvert fald. Men der er simpelthen ikke flere leaks indtil videre. Der er ikke rigtig blevet leaket noget ud over det her, det som jeg set endnu, men det vi skal snakke om nu, det er simpelthen selve teorierne omkring det her øje her, og hvad det er for en monster, fordi der er to teorier i omløb i communityet. Den første teori, det er simpelthen Godzilla-teorien, og jeg ved ikke, om I har hørt om den her teori før, men som mange af jer nok ved, så kom der simpelthen en Godzilla-film ud her i biograferne den 29. maj, det vil sige 2 dage siden, når I ser den her video her. Der kom Godzilla-filmen simpelthen ud i de amerikanske biografer. Jeg ved ikke helt, hvornår den kom ud i Danmark. Det kan godt være, at det først var i går, den kom ud i Danmark, men ja, i hvert fald Godzilla-filmen er kommet ud, og man tænker lidt, at det her øje her, det er en form for collab mellem Godzilla-filmen og Fortnite, altså Epic Games. De har det jo ligesom med at lave en masse collabs med forskellige film og andre ting, så i hvert fald, man tænker lidt, at Godzilla, det sagtens kunne være en form for reklame, eller en form for samarbejde, et eller andet. Man har også nogle forskellige hints inde i selve Fortnite til, at det rent faktisk kan være en Godzilla, der ligesom er inde i Polar Peak. Det første hint, det er simpelthen det her footprint, som der er, det har været inde i Fortnite i lang tid. Der er lige screenshot af det på skærmen, men i hvert fald, der er det her footprint her, og man tror lidt, at det også er ligesom Godzillas footprint, fordi Godzilla har ligesom også kun 3 tær. Så man tænker lidt, at det måske er Godzillas. Derudover så er der altså også et Godzilla banner logo, som I kan se på skærmen lige nu. Eller det er i hvert fald bare sådan dinosaur logo banner, I don't know, hvad man kan kalde det. Men det har simpelthen også været i Fortnite i noget tid. Og derudover så til allersidst, så er der simpelthen også et Godzilla skateboard. Det kan I også lige se på skærmen. Det er simpelthen lige kommet, der er lige kommet sådan dinosaur skateboard. Så man tænker lidt, at alle de her ting her til sammen, det måske sagtens kunne betyde, at det var Godzilla, der var inde i Polar Peak. Men en ting, som lidt modstrider den her teori her, som jeg faktisk har gået og tænkt lidt over, det er, at Godzilla, de faktisk lige har lavet et samarbejde med PUBG, som jo er rimelig stor konkurrent til Fortnite. I hvert fald, de har lige lavet et samarbejde, PUBG og Godzilla. Jeg ved ikke helt, hvordan de har lavet det inde i PUBG med, at der er en Godzilla og sådan noget. Det har jeg ikke lige undersøgt. Men i hvert fald, de har lavet et samarbejde. I kan se et screenshot af det på skærmen. Det der med, at de ligesom har lavet samarbejdet. Så i og med, at de har lavet det her samarbejde her med PUBG, så tror jeg altså ikke, at Godzilla, de har tænkt sig også at lave et samarbejde med Fortnite. For det ville være lidt mærkeligt, hvis både PUBG og Fortnite, de sagde ja til at samarbejde med en film. Fordi det er sådan lidt to poler, der strider mod hinanden. Altså Fortnite og PUBG. Hvis de begge to
samarbejder med Godzilla, så er det også lidt en form for samarbejde PUBG og Fortnite, og de giver ligesom spillere til hinanden. Men det er lidt en ting, som gør, at de måske ikke alligevel kommer til at lave et samarbejde med Godzilla-filmen. Den anden teori, det er simpelthen den her store blæksprutte kraken teori. Og der er ikke så mange hints til den her teori her, men i hvert fald så er der en kraken, eller sådan en blæksprutte afbilledet på et af de her skattekort her, der er i nogle af de her teaser-videoer, som Fortnite de nogle gange laver op på deres YouTube-kanal. Der er i hvert fald sådan en blæksprutte afbilledet på det her skattekort her. Derudover så er der også en blæksprutte pickaxe og et blæksprutte banner logo ting. Jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Ja, der er endnu et af sine banner logoer. Men i hvert fald så er der også en teori om, at det her monster her, der er inde i Polar Peak, det simpelthen er en kæmpe blæksprutte monster kraken. Jeg ved ikke helt, hvad man kan kalde det, men der er nogle teorier omkring, at det også kan være en kæmpe blæksprutte. Så det tænkte jeg lige at fortælle i den her video også. Men som sagt, så er der altså ikke særlig mange leaks om det endnu. Det eneste, man ligesom ved, det er, at der er et monster, der er på vej ud. Der er nogle forskellige faser til det her, så isen der bliver ved med at smelte, og der sker meget snart et event. Altså, det er 100%, at der kommer et event, fordi det er sådan et nyt event inde i filerne. Så det er 100% et event, og jeg glæder mig til at se, hvad det er. Det kan jo også være, at jeg har ret med min teori, at det er ilddragen, eller hvad man kan ligesom kalde det, over for vulkanen. Fordi det var jo vulkanen, der ligesom gjorde, at der kom sprækker i Polar Peak og sådan noget. Så det kan være, at min teori, den stadigvæk fungerer, eller den stadigvæk er relevant. Jeg ved det ikke, der er bare ikke nogen, der har snakket om den. Det er sådan lidt min egen teori, den jeg fortalte i min forrige video. Men jeg venter spændt og ser i hvert fald, jeg glæder mig rigtig meget. Skriv ned i kommentarfeltet, om I glæder jer til det her event her. Jeg skal selvfølgelig nok livestreame det og alt sådan noget, når det ligesom kommer. Hvis altså det bliver et event, det kommer til at blive et event, men jeg ved ikke lige, om det hvor stort det ligesom bliver, og der kommer countdown og alt sådan noget. Men det får vi i hvert fald at se. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Jeg glemte lige at sige i selve videoen, at Donald Mustard simpelthen også har ændret sin lokation, hvilket han plejer at gøre, når der kommer nogle events og så videre i Fortnite, til The Eye. Så det er super, super spændende, og det vil jeg lige hurtigt sige i videoen her til sidst, fordi det glemte jeg lige at sige. Så yes, det vil jeg i hvert fald bare lige sige. Men i hvert fald så var det alt, hvad jeg havde for jer i dag. I hvert fald så vil jeg sige tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, I har nydt den her video. Hvis I har, så smid en lille kæmpe like på den her video. Det kan være super nice. Skynd jer ned og så subscribe på kanalen, hvis I er nye. Det vil også betyde rigtig, rigtig meget. Og så skynd jer lige ind i itemshop og brug support og creator code Judex. Det vil støtte rigtig, rigtig meget omkring kanalen. Jeg vil blive rigtig, rigtig glad. Og en sidste ting, jeg lige vil sige til jer, det er, at I skal glæde jer ekstremt meget til på søndag, fordi der sker der hemmelige ting. Og mere siger jeg simpelthen ikke. I hvert fald tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ses igen i den næste video. Hej hej!